Vi er i et rigtig dejligt naturskønt område over overfladen her ved Ashoved mellem Horsens og Vejle. Og vi står ud til kysten her faktisk i Kattegat. De andre steder, hvor vi har dykket, der har det været i meget landnært snævre områder ved Lillebælt og nede ved Als. Og nu åbner bæltet sig ud her og kommer op i Kattegat. Og nede ved Sønderborg, Ulrik, der svømmer vi jo faktisk fra Jylland over mod Als. Ja. Nu i dag, der skal vi huske at vende om, for ellers så havner vi helt over ved Sverige, ja. Hvis vi ikke er heldige at støde på en lave først. Ja, det er det. Men hverken Ulrik og mig har dykket her, så vi er lidt spændt på at se, hvad der er under overfladen her i det her dejlige område her. Det var et spændende og godt dyk, og et langt dyk. Ja, 150 meter ude fra kysten, og hvad var vi? På 4 meters dybde kun. Ja. Så der bliver ikke så dybt her. Det gør der ikke, men... Når man starter herindefra, så er der lidt rullesten og lidt blæretang. I starten, de første 10-15 meter ud, så kommer der et stykke med sandbund, og så kommer vi ud til ålegræsbælterne, som startede på 2,5 meters vand cirka, ikke? Jo. Og som så fortsatte derudad. Mens vi var ude, så både regnede og det havlede, og det var blæst, og det var sol, og vejret, det skiftede fuldstændig. Nede under vandoverfladen, der mærker vi ikke så meget, at det regner, men med kameraet, så svømte jeg lige op til overfladen, og der kunne vi faktisk se det. Der var omvendt regn. Ja, det er lidt muligt. Ja, men det er rigtigt. Også som dykker, der gør det ikke så meget, at det regner, fordi men man vi er måde alligevel. Ja, det er rigtigt. Så den her, flotte. Den så vi også dernede. Ja, det er en næbsnål. Det er en næbsnål, ja. Og den er i familie med tangnålen her, ja. Og dermed også i familie med søhesten. Men næbsnålen, den har ikke nogen halefinde, som tangnålen har. Den har bare sådan en lang tråd, som den snor rundt omkring tangen. Og den er perfekt kamufleret ude i ålegræs. Og det, altså, når jeg står og kigger på den helt nære blå lilla, det er jo en fantastisk flot farve, de har også. Altså. En anden fisk, som vi møder rigtig mange steder, og som vi nok ser på de fleste af vores styk rundt her i regionen, det er kutling. Søren har nogle gode billeder af både den her, men også de lidt mindre kutlinger, som har... Ja, de er godt kamufleret på sandbunden, Søren, må man sige. Den her sandkutling, den ligger ude på sandbunden. Og så fik jeg nogle billeder af, hvor den bare ligger sådan med hovedet fremme under en hjertemuslingskal. Hvor den bruger simpelthen hulens loft til at afsætte æggene i. Så ligger den lige foran en hul, og så vifter den sådan frisk vand ind til æggene. Og passer på, at der ikke kommer andre fisk ind og spiser den. Kutlingerne, de er stort set overalt langs vores kyster her. Og det er et rigtig vigtigt fødedyr for mange større fisk. Men de større fisk, de kommer ikke ind om dagen. Sådan som torsk, de kommer ind om natten. Og faktisk så overraskede jeg en torsk, der stod inde bag ved en sten. For de svømmer rundt og jagter de her små kutlinge og små rejer inde på det lave vand. Vi fanger faktisk tre forskellige slags rejer her. Og hvis vi er ude på sandbunden, så er der den, der her sandreje. Man kalder den også hestereje. Sandrejen, den bruger lige benene til sådan at køre ned i sanden. Så er det kun lige øjnene, der stikker op, og så lige antennerne. Så den ligger næsten som sådan en sunken ubåd ned i sandbunden, og så er lige øjnene, der stikker op, som et par periskoper ligesom, kan følge med, hvad der sker rundt omkring. Ligesom krabben faktisk. Mm-hmm. Det også, ja. Jo, ja. På nærmest. Den store her, det er den der her roskilderej, og så er den der her tangerej. Og de lever begge to ude i tangen. Ja. Men roskilderejen her, den er sådan mere ensfarvet, hvor tangerejen, den er tigerstribet. Og når jeg svømmer rigtig tæt på med undervandskamera, så kan man rigtig se farverne på den her
tangereje her. Det er faktisk et ret flot dyr. Så sådan et stykke jern, der ligger hen i strandkanten, det er jo flot, flot begroet også, når vi ser stenene længere ude også. Er det noget, vi kan bruge til noget? Ja, altså, nogen, der kan bruge det, når vi sådan står og kigger på det herfra, så er det måske ikke så pænt, men Nej. Det er faktisk en slags rev ude under vandet, og der er en masse liv, der var omkring det. Og det samme det så vi også, da vi dykkede ud på dybere vand. Ja. Altså omkring stenene, der var der sådan en tang, store tangplanter, der var en masse liv, der var, vi så havkaruser og forskellige andre dyr også, som er knyttet til stenrevet der. Og den slags sten er blevet hentet op. Mange af, nu står vi her ved As Hoved her, og ude på spidsen, der har der været mange flere sten tidligere, og de bliver fisket op. Der kommer stenfiskere ind og henter dem op. Og det er altså et vigtigt sted for mange dyr at være på de der stenrev. Det virker som en magnet eller en slags oase, hvor dyrene lever lige omkring de her. Så det er utrolig vigtigt, at vi passer på de få stenrev, vi har tilbage. Ja. Og det så vi også herude i dag, at det var der omkring, at livet var. Ja, det var. Det var lige omkring stenene. Så det er simpelthen en slags vugge for havet. Ja.